have taget noget mere med, ikke? Ja, godt. Prøv sådan at vækse lidt mere, så det koster jeg så op ad langsiden. Ja, små bidder i gang med det, hvor du ligesom får ham til at tage en rigtig hjælp for dig. I det tilfælde det er den venstre cirkel, der former sig ind i skulderen, retter op igen. Driver lidt på i opretningen. Ja. Kort tøjlæg. Ja. Og ret op. Og ret op. Få lidt med i hånden. Skub lidt på i opretningen. Kom. Ja, samle det op igen. Det var skubbet på. Ja, så stikker du tilbage. Du møder ud af din oversadning. Og du sover på det her. Får du ham til at trække bedre an bag. Ja, godt. Ikke kig ned. Ja. Og ned frem igen. Ja. Prøv at bøje lidt ud af. Også en gang. Ja. Okay. Samle op tøjlen. Kort tøjlen ind. Ja. Og løb på. Kom. Hjælphold her. Ja, lidt ind på overstedet. Prøv anholdning op lidt. Trykke på lidt tjek her. Der. Sidder godt der. Ja. Kig på øjnene mere. Så ned lidt på langsiden med lidt væresæde til højre. Opretning og død lidt på. Ja. Ja. Fange støtten lidt bedre op på den udvendige tøjle. Så lige støtte lidt op på samtidig med, du driver lidt på i indvendelsen. Og lige bærer lidt flottere op. Lige kommer lidt flottere op. Ja. Og ret op. Og skub på. Ja. Det var bedre. Ikke kig for meget ned. Godt. Det er sjovt, ligesom ud, som er nede på den måde der, ikke? Ja, det så ryger hovedet meget helt ned. Ja, så ryger det bare ned. Ja. Jeg ved ikke, altså, det er når det går hovedrødet. Det er når det ikke går så godt, tror jeg. Ja, det er nok det. Så er hovedrødet ned. Næste tur er også en ryger. Ja. Ja, nu må være noget der. Så bliver op på hovedet, du skal også op fra. Op ad aksen, det er så igen. Støt op med lidt sådan. Aktiver indvendt tjek. Kom, indvendt bagvinde træder med. Kom, indvendt bagvinde træder med. Det er indvendt tjek. Godt lige respondere lidt mere der. Træk lidt bedre igen bag til. Prøv igen. Støt op, udvendt tøjen. Ja. Og så ret op og red lidt frem. Ret op og red lidt frem. Kig op. Kom.